Goddag og velkommen til Til Midtjylland. I dag der skal vi snakke om kulturmødet, og det skal vi snakke om, fordi det sker lige nu. Højst sandsynligt så ser du det her program lørdag den 26. og kulturmødet det er startet den 24. altså i torsdags til i dag. Så hvis du er i nærområdet, så kan du være heldig og kan nå at tage afsted. Og ellers så, det her, så bliver det her ligesom en snak, der måske kan inspirere dig til at tage afsted næste år. Vi åbnede op for den her snak sidste uge, og jeg har inviteret min rigtig gode ven Jakob Lundby med ind i studiet, som du måske tit kender fra kanalen, som sidder foran kameraet. Han er den helt perfekte at snakke med, for han har nemlig været til kulturmødet 5 gange, så man kan sige, at han er lidt en ekspert inden for området. Og han er også rigtig god at snakke med, fordi han netop også engagerer sig i kulturmødet. Han har været med til at arrangere forskellige debatter og talks. Og noget, han engagerer sig rigtig meget med, det er Ung Kult, som er den her organisation for unge kulturskabere, der ligesom prøver at samle kulturskab rundt omkring landet for at, ligesom at kunne hjælpe hinanden og støtte hinanden og spare med hinanden. Så sidste gang, der snakkede vi lidt mere om sådan omkring historien fra kulturmødet, så den snak er du velkommen til at gå ind og se. Det er en rigtig god snak, hvor du ligesom får lidt mere overblik omkring tingene. Og i dag, der snakker vi videre omkring, sådan, hvordan ja, kulturmødet er, hvordan det er at være der, og måske nogle tips og tricks sådan, til, hvis man har tænkt sig at tage afsted. Men vi starter ud med at snakke om Ung Kult og de her unge kulturskaber, og hvad det egentlig er, det handler om Ung Kult, og hvorfor det er vigtigt. Undervejs kommer der til at være billeder fra sidste års kulturmøde, så du kan ligesom få en stemning af, hvad det hele handler om. Og til allersidste programmet kommer lige en anden del, hvor vi også viser noget videoer fra nogle af de sidste år. Så bliv endelig hængende. God fornøjelse. Hvad er forskellige sådan arrangementer og kultur, altså de her unge, de skaber? Altså det er jo i den ene og den anden række, men bare for at give nogle eksempler, så man lige kan danne nogle billeder af det. Hvad kunne det være, de her unge, de prøver at skabe og skaber? Jamen, og helt konkret, så er det jo koncerter. Det ser vi rigtig mange steder, at det ofte er. Og at man ligesom booker et band og samler nogle af ja, de venner, man har på ungdomsuddannelserne, gymnasierne, handelsskolen, erhvervsuddannelserne osv. Det kan også være sådan noget som fællesspisning. Altså tit, så er det faktisk også, der er også en pointe i, at det bare er noget helt low-key, altså hygge. Det er jo det, kulturlivet kan på en eller anden måde. En fælles oplevelse, sammen med noget fælles. Det kan være et storskærm-event, man ser en eller anden film, eller ja, fællesspisning, eller brætspil, eller det, ja, eller et foredrag, man hører nogle talks, et eller andet, der på en eller anden måde kan, og det vi så faktisk også ser, det er, at, og det ved jeg ikke, om jeg kan sige, at generelt, vi ser bare nogle steder, kan jeg sige, faktisk JB10 i næste et stærkt miljø der, som faktisk ikke serverer alkohol, og det er på trods af, at folk på 18, 19, 20 kommer, så det er også noget med at skabe en kultur, der ligesom siger, hey, lad os samles, ja, men behøver det være om alkohol? Altså kan det være, at udgangspunktet, omdrejningspunktet er noget andet? Og det synes jeg er rigtig spændende at undersøge. Mm. Og det hører man jo også tit omkring, at hvis der netop ikke er nogen rum for de unge til at faktisk at lave nogle meningsfulde ting og ligesom finde ind til nogle gode fællesskaber, jamen så kan det måske godt ende tit ud i noget, som er meget nemt i Danmark, kan man sige, og det er druk og sådan noget. Og måske også ballade nogle steder, altså sådan at man netop ikke kanaliserer den her ungdomlige energi, som jo er en meget kraftfuld energi, sådan, hvis man selv kan huske den, da man selv var der, altså men ikke at kanalisere den ind i noget meningsfuldt. Men man ser sikkert også, hvis der netop er de her fællesskaber, hvis der er de her, altså i Thisted jo, i Thy, hvor vi jo fra, havde vi jo Urt for eksempel, hvor rigtig mange har brugt deres kræfter på at skabe nogle virkelig gode oplevelser og koncerter for andre unge. Altså hvis man kan kanalisere energien derhen, så kommer de unge også, og så vil de netop rigtig meget. Og jeg synes virkelig, det er spot on, altså det her billede, du tegner op, altså med ligesom at kanalisere energien hen. Altså fordi man kan jo bruge sin energi, sit liv, sit ungdomsliv på mange måder, som du også siger, desværre lidt mere destruktivt. Altså alkohol, det er ikke fordi partout det er dårligt, det er det selvfølgelig, hvis det er overforbrug, eller man laver ballade, men man kan også bruge sin energi på noget mere skabende, noget kreativt, noget opbyggeligt, og det tror jeg virkelig, både du og jeg, Kasper, så i vores ungdomsår i Thy med Urt, og det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at det, at jeg har gået min ungdomsår der, og haft smagsprøver på projekter, kulturprojekter der, jamen det er jo det, der gør, at jeg står her i dag og har med det her, hvad kan man sige, landsdækkende fællesskab at gøre, og gør, at jeg kan leve af det, og det er de oplevelser, jeg gerne vil give flere unge, altså så det ikke kun er unge mennesker i Thisted, men det er også unge mennesker fra Hobro, fra Skagen, fra Svendborg, fra Lolland og så videre, altså fordi det er så, og jeg tror, du er også inde på det, du siger det her med et rum,
Altså, altså det her med, og det jeg tit hører, når jeg er rundt i hele landet, jeg er jo virkelig rundt i det ganske land, det er, at jeg hører, at unge, det ville bare være fedt, hvis jeg havde et sted at være. Altså, et sted, hvor man bare kan komme hinanden ved og møde hinanden i andre rum, end hvor det ligesom er lektier eller er skole, men hvor man kan dyrke nogle ting. Og også nogle rum, der måske ikke er så voksenstyret. Altså, fordi det, så er der mange, der siger, hvad med ungdomsskolen? Ja, men når du er 14, snart du er blevet 14-15, så har du lyst til noget mere. Nogle rum, hvor du er mere fri. Og der synes jeg virkelig, at det oplevede man i Urt, hvor unge selv styrede pengene og bookede og valgte, hvad der skulle ske i det hus, unge kulturhus. Og fik noget ansvar, altså det er jo netop også, altså apropos demokrati og dannelse, altså det har vi begge to oplevet, det er noget nærmest det, der har givet os mest, det er netop at få lov til at være en del af de her fællesskaber, altså få lov til at netop, for eksempel Ungdomsrådet Thy, som jeg er i en forening, få lov til at sidde der netop og snakke om, hvad skal vi bruge pengene på? Okay, nu er de blevet, sidste år gik det ikke så godt, hvad skal vi gøre nu, og hvordan skal vi rette op på det? Du ved, tage ansvar og netop stå med de der ting, der gør, at man, altså det tror jeg i hvert fald, vi begge to er enige omkring, at det giver en større mulighed for netop at deltage i demokratiet, fordi man netop ligesom arbejder med at tage noget ansvar på sig også, og netop selv at være en del af det, og ikke melde sig ud af det, men netop tage en fakkel, jamen det er mig, der bestyrer, eller det er mig, der booker, eller hvad der nu skal være brug for, og oplever, at man faktisk kan gøre det, hvis man tager opgaven. Ja, og der er du altså inde på noget rigtig spændende, fordi det er jo det mere sådan større perspektiv på alt det her, jeg går og laver. Altså, hvad har det egentlig af betydning, de her unge kulturfællesskaber? Og der er der faktisk ret solid forskning, der peger på, at jamen, hvis unge kommer de her steder, hvor det er lidt mere frit, og hvor de kan indtage de her roller, kasser eller bestyrelsesformand, eller hvad det hedder, ikke? Jamen så, det er en slags øvelse, en slags leg med demokrati. Altså det er et safe space, kan du sige. Det er jo selvfølgelig, det er ikke fordi, det er totalt afkoblet fra den virkelige verden, men alligevel, det er et sted, hvor du kan, altså det gør ikke noget, hvis du fucker lidt nogle ting op. Det lærer man jo også af. Altså der må gerne være den her anti-nulfejlskultur. Men jeg kan bare se de mennesker, der har gået gennem de her miljøer, og der må vi jo igen, Kasper, pege på Thy, som for mig at se, vi er nok biased, men for mig at se, er et af de stærkeste ungkulturmiljøer i hele Danmark. Jamen der kan vi bare se, at det, at der er sådan et miljø, det spytter det ene talent ud efter det andet. Altså, nu kender jeg jo rigtig mange fra den her branche, og jeg kan jo se, at koncentrationen af dem, der er fra Thy, er forholdsmæssigt stor. Altså, der er virkelig mange, der er blevet til noget, og det er jo fordi, de fra en ret tidlig alder, da de var 16, 17, 18, jamen har prøvet at eksperimentere og fejlet, slået sig op på hesten igen. Og det synes jeg virkelig er ret rørende at se, at de her kreative miljøer, at det faktisk er nogle hops, altså at der faktisk er noget, jamen ikke bare dannelse, men også noget uddannelse, godt nok en uformel karakter, det er svært at få papir på, men du lærer helt vildt meget, og det kan jeg også selv se, altså jeg har måske lært allermest gennem de miljøer, end jeg har lært så mange andre steder, som har været mere, hvad kan man sige, formelle og institutionelle steder. Klart, det er ligesom en måde at forsøge sig med de her ting, at prøve det, og netop også skabe den her oplevelse af, at det er ikke noget for de specielle. Altså, man skal ikke have en anden speciel evne for at kunne netop tage et ansvar i sådan en position og skabe ting og være med til at skabe ting. Det er noget for alle. Altså, det er ikke noget, som en anden, man skal have et eller andet helt vildt unikt talent for. Det handler mere bare om faktisk at gøre det. Ja, helt enig. Nu her på kulturmødet kommer Ungkult også til at have en tilstedeværelse. Hvad er jeres planer for den her omgang af kulturmødet? Hvordan skal I være til stede? Hvad er jeres... Hvordan kan man opleve jer her på mødet? Jamen, lidt på samme måde som sidste år, og det var jo første år, hvor vi stod for hele ungeområdet, og det, vi gentager succesen i år, har simpelthen et helt område med to eller tre, i hvert fald to ret store scener, hvor der både er talks, debatter og koncerter og workshops og forskellige ting. Og jamen, det er så vigtigt, at vi er til stede, fordi vi ved alle de ting, vi sætter op, der viser vi ligesom ungdommens stemme og giver en masse unge af vores medlemmer en mulighed for at komme til ord. Og altså, jeg har selv været meget inde over nogle af de her debatter, og jeg synes faktisk, at vi har formuleret nogle ret spændende vinkler, nogle ret spændende spørgsmål, som jeg tror kan, meget på for at snakke før, kan sætte bobler i gang videre hen. Klar, så I kommer faktisk til at varetage et helt område og sætte en masse i gang der, så man kan jo sagtens tage hen og ligesom møde jer og se der og snakke med jer, de forskellige sine unge og arrangørerne.
Ja, det er man meget velkommen til, og noget af det, jeg også er rigtig, rigtig stolt over, at vi har gjort, det er, at vi faktisk i år, ikke bare en, ikke bare to, men tre busser har vi fået sponsoreret, som kører fra hele landet. Og det vil altså sige, at uanset om du sidder helt nede i Lolland, eller sidder helt oppe i Hjørring, men så har du altså stadig mulighed for at komme med til Kultur med Mors ex-ungkult camp. Og det er faktisk helt gratis, så hvis man tilmelder sig den mulighed, det skal så lige siges, at så tilmelder jeg er virkelig ved at gå i nu her, eller hvad kan man sige, der er ved at være sold out, men vi gør det tilgængeligt, og ja, man får også madbillet og bliver en del af den her camp, 150 unge fra forskellige steder i hele landet. Wow. Som ligesom kan overnatte i telt og dele erfaringer og wow, du får Hjørring, wow, du får Svendborg og ja. Altså det er vi meget meget stolte af at kunne være det der samlingspunkt. Altså det er jo virkelig et mødested vi faciliterer, kan du sige. Og man kan sige helt konkret, så det foregår på Mors, sådan i vores baghave, kan man sige. Og du flytter faktisk også til Mors her. Du har boet lidt rundt omkring i Midt- og Vestjylland og sådan noget, men nu flytter du faktisk til Mors her. Og noget, jeg også er nysgerrig på, det er, at Ung Kult, de får også en bygning, eller hvad Ung Kult har ligesom også hovedsæde på Mors, eller hvordan det helt præcist er? Det er nemlig helt rigtigt. Vi er så heldige, at vi allerede har fået et ungehus. Det gjorde vi her per 1. januar 2023, så det er lidt over et halvt år gammelt. Og vi indviede det allerede der i, jeg tror det var den 20. januar, hvor der var cirka 100 af vores medlemmer fra hele landet, der kom. TV-avisen kom forbi, vi lancerede et manifest. Det var virkelig, altså det kunne ikke være meget bedre, der fik vi sat en dagsorden, kan man sige. Og så er der selvfølgelig, jeg vil ikke sige, der har været stillestand, der har været lidt her og der, hvad kan man sige, events, men her i efteråret, der ser vi så ind i, og faktisk, nu har vi faktisk så mange penge, har fået nogle fondsmidler til at kunne hyre en fast ansat, som simpelthen kan være en til at drive det, og det er alfa og omega for at få det her hus til at blive levedygtigt. Det er, at der er en person, gerne flere, der ligesom kan stå for driften og bliver lønnet, så det her kan køre hver dag, og man faktisk kan gå hen stort set hver dag fra skole og opleve andre og lave fede ting. Så det glæder jeg mig også sindssygt meget til, og det er også en af grunden til at flytte til Mors. Det er ikke mig, der skal varetage lige præcis den stilling, men er med til at få, altså få skabt en kultur. Altså, og det må jeg sige, det, hvis jeg kan se en rød tråd gennem størstedelen af mit liv, så er det jo det her med at være kulturskaber, altså at have nogle helt klare værdier og nogle gode rammer at mødes om. Og det er meget, meget rørt og stolt over at være en lille brik af og få lov til at være en del af den opbygning, organisationsopbygning. Og der starter vi på Mors, og vi har jo kæmpe store, hvad kan man sige, ambitioner, fordi ikke nok med, at vi vil lave noget for øens. Mors er jo en ø, lave noget for øens unge, altså lokalsamfundet virkelig. Men vi vil også gerne have, at det her ungehus faktisk kan tiltrække unge fra hele landet. Det kunne være, at man kom fra Sønderborg og manglede et sted lige og finpudse en idé. Så kunne man komme der en uge, og vi gav mad og logi, og så kunne man fordybe sig om noget der, ikke? Altså, at det ikke bare bliver lokalt, men det bliver, at det får national reach, altså at man ligesom kan se det her udefra. Og vi har jo altså en vision om, at Mors om nogle år, det bliver hjertet af Danmarks ungdoms kunst og kultur uden for de større byer. Og det, den vision, den grand vision, den tror vi sgu på. Det er virkelig en smuk vision, og man kan sige, det her noget med, at kulturmøde, det der også kommer til at ligge på Mors, kan man sige, det viser også, at nogle ting sagtens skal ske, og det taler jo netop imod den her historie omkring, at tingene skal ligge centralt. Altså, der kan opstå så mange smukke ting rundt omkring landet, og der nogle gange også er bedre muligheder for det et sted som Mors, som man ikke lige sådan, måske regner med, om, hvis man skulle pege på kortet. Ja, og der er du inde på et af mange kongstanker, hvad kan man sige, missioner, som Ungkult har, og det er jo blandt andet det her med at vise alle de potentialer, der faktisk er uden for de større byer. Og uden for de større byer, jamen der mener jeg jo hovedsageligt Aarhus og København, altså at der virkelig kan skabes helt vildt spændende kulturliv, liv og fællesskab. Og det, altså vi i al beskedenhed er vi jo på en eller anden måde gået foran ved at have fået det her ungehus, og på en eller anden måde håber vi, at det kan blive et kraftcenter, som kan inspirere andre unge rundt om i hele landet til at selv at gå i gang, og vi stiller os jo
det er vores fornemste opgave. Vi stiller os jo meget gerne til rådighed med rådgivning, sparring og vejledning til, hvordan andre unge i Ringsted, i Sorø, i Svendborg, eller hvor det er, kan komme i gang. Fordi det er sgu vigtigt, at unge har deres eget sted, deres eget rum at lave de her ting. Mm. Og så nu hvor vi er ved snakken ligesom omkring det lokale på den måde, altså folkemødet, det er jo på Bornholm, det er jo et, man kan sige, nok det yderste sted i Kongeriget Danmark, eller i hvert fald Danmark på den måde, og altså kulturmødet ligger på Mors, hvad betyder det ligger der, altså hvordan havde det været anderledes, hvis det ligger i Aarhus eller København, altså hvad betyder det ligger på Mors? Jeg tror, det har en kæmpe betydning, at det ligger i vandkantsdanmark, som jeg kalder det, eller guldkantsdanmark, lidt længere ude, jamen det betyder jo det, at man er væk fra magtens cirkler, altså, og det er nok, i det her lille land, så er det jo nok hovedsageligt i København. Det er jo der, Christiansborg ligger, det er der, de store institutioner ligger, teater osv. Mm. Altså, man er væk fra det, og det kan jo gøre på en eller anden måde, at man er langt fra det, men nu kommer magthaverne dertil, og på en eller anden måde, så bliver snakken bliver noget andet. Altså, som du siger, man tager måske slipset af og kommer i en afslappet skjorte og ned på jorden, møder folk i øjenhøjde. Og jeg tror på en eller anden måde, det gør, altså man har ligesom ikke paraderne oppe. Det er ikke helt det her mediecirkus. Og det er jo så ikke helt rigtigt, fordi der kommer mange medier. Men jeg bilder mig ind, at det gør en forskel, at det er, hvad kan man sige, ude på landet. Altså, det giver måske en anden ro, en anden mulighed for eftertænksomhed. Og er der noget, der er brug for i det her land, når vi skal træffe beslutninger, som vi jo skal konstant, og især nu i den her klimakrise, hvor vi står foran en radikal omstilling af vores samfund på alle punkter, jamen så er det jo, hvad kan man sige, eftertænksomhed, så er det jo virkelig at snakke og få alle med, altså, og ligesom insistere på, at vi har et demokrati. Og jeg kan jo godt tænke med alt med det høje tempo og den hurtighed, der virkelig er i København, jamen får man taget de fornuftige beslutninger? Ikke altid. Jeg tror, man skal ud og lige mærke noget luft og mærke vidderne, altså mærke højden, højt til loftet og mærke nye perspektiver. Og så kan man gå tilbage og tage, hvad kan man sige, de rigtige beslutninger. Altså jeg ville jo være nervøs, hvis man kun var i den her osteklokke. Det oplever jeg så, at rigtig mange politikere, de faktisk er opmærksomme på at være out there, være ude ved borgerne. Mm. Ja, det er jo ligesom en gylden mulighed, netop at skifte, have et change of scenery, altså ligesom skifte baggrundstapeter, og måske komme på nogle nye tanker et andet sted. Ja, ja, lige præcis. Det er virkelig det, som de her folkemøder kan. Jeg tænker også, at det må kunne opleves i byen på en anden måde. Altså, det er jo en kæmpe stor del af byen, de her 2-3 dage, hvor at kulturmødet er her. Altså, i forhold til, hvis det var i København, så er det ikke altid, man nødvendigvis vil se det. Altså, der kan være nogle gange være de største events, hvor i storbyerne, hvor jeg ikke engang tror, man ville opdage det, hvis man var i byen. Men hvor at her, hvis du er med Nykøbing Mors, altså når det sker, så kan det virkelig mærkes. Altså, det betyder noget for hele byen. Ja, lige præcis. Altså, fordi det er jo ikke nogen hemmelighed. Det er jo ikke just hver dag, eller hver uge, eller hver måned, at der sker et event af den her skala. 30.000 mennesker, der kommer til Mors, lige så med Bornholm. Jamen, og det, der så gør det, de her 2-3 døgn, jamen, det har en kæmpe betydning. Altså, det, på en eller anden måde står det stærkere, og jeg tror også, det giver lokalbefolkningen et løft. Wow, vi hoster, altså vi er simpelthen vært for det her, og medie Danmark, magthaver Danmark kommer faktisk hertil. Altså, og så genererer det selvfølgelig også nogle penge, nogle turistindtjeninger, hotellerne osv. Altså, jeg tror, det giver en stolthed blandt lokalbefolkningen at være vært. Ja, det kan man virkelig fornemme, at det er også noget, som jeg tænker, at byen og kommunen i det hele taget, men også borgerne ligesom støtter op omkring. Ja, helt afgjort. Og altså, som du også ved, Kasper, man kalder jo Danmark et frivillighedsland. Altså, hver gang, at to mennesker får en idé, skal vi ikke lave en forening? Og den, hvad kan man sige, ånd, den mærker man virkelig også tydeligt til kulturen med os. Altså, hverken kulturmødet eller folkemødet kunne drives, hvis ikke der var engageret ildsjæle, som havde nær sagt hver dag, eller i hvert fald 24 timer under kulturen med os, slæber møbler frem, scener, og altså, det er fuldstændig uvurderligt, og det altså, jeg tror slet ikke tænke på, hvor Danmark var som land, hvis ikke vi havde de her kræfter, som helt ulønnet, helt for deres blå øjens skyld, bare gør det her. Men de gør det jo, fordi de er med, og de er en del af noget større, og de er med til at præge byen i en positiv retning, og virkelig gøre noget godt lokalt. Så jeg forstår virkelig godt, at folk engagerer sig.
Ja, og det er jo også noget, som altså de fleste, der har været i foreningen, netop mærker den her glæde ved at være en del af noget, altså og netop at være med. Altså man gør det netop frivilligt, fordi det er bare, altså prisen er, og det er jo selvfølgelig lidt en kliché, men det er selve det samvær, altså det prisen er, at den, det er ligesom den oplevelse at være sammen om det og møde hinanden på den måde. Altså sådan, der er jo virkelig en stor værdi i at være en del af et fællesskab, og det bliver man i Foreningen Danmark netop ved at tage del i de her ting, og tage del i at være med til at arrangere, om det så er et stort kulturmøde, eller en lille bordfodboldturnering i den lokale SFO, eller hvad det nu er. Altså sådan, det giver jo så meget mening. Altså det har du også oplevet på egen krop, kan man sige, i og med, at du har været med til alle de her ting. I den grad, altså nøglerådet her er virkelig mening, altså fordi det sker jo stort set altid i fællesskab. Der er ikke mange foreninger, hvor man ja, gør ting alene. Altså man spiser sammen, man sætter stole frem sammen. Altså og så har man ligesom en mission, der er nogle værdier, og det er jo i foreningslivet, i civilsamfundet, kunne man også kalde det, det er jo der, at man som borger, eller som menneske bliver borger, altså det er der, man kommer i kontakt med samfundet på en helt anden måde, end når man går på arbejde, eller når man har fri og ligesom ser Netflix, eller hvad man nu helt legitimt gør derhjemme, men man er ligesom aktiv på en helt anden måde. Man er med til at udvikle sin by, og det tror jeg, den glæde vil jeg i hvert fald, den er jo, som du helt rigtig siger, Kasper, så har jeg jo mærket den intenst på egen krop, da jeg var ung og stadigvæk. Altså, det er jo den glæde, jeg virkelig, virkelig gerne vil give til andre. Det er jeg meget, meget passioneret omkring. Altså, den synes jeg, alle unge skal have mulighed for at i hvert fald få en chance for at opleve. Klart. Og tit, når jeg sidder derhjemme og hører med et arrangement eller en eller anden ting, så tænker jeg, så kan jeg nogle gange godt blive lidt overvældet og tænke, om hvad er det egentlig, skal man have noget klar, eller kan jeg bare komme, som jeg er? Og det, nogle gange så kan man måske godt tænke lidt for meget, så ender jeg ikke at tage til noget, fordi jeg tænker, at det bliver nok lidt for besværligt. Hvis man sidder derhjemme og overvejer at tage til kulturmøde den her omgang eller næste år, altså skal man have noget med, eller skal man komme med nogle bestemte tøj, eller hvordan gør man det så ligesom klar? Altså er der nogle bestemte krav til de her ting? Der er overhovedet ikke nogen krav, og det koster ikke noget. Det koster ikke noget at komme ind. Det vil nok koste lidt, hvis man skal købe noget mad, selvfølgelig. Men det er jo for folket. Altså, så højt som lavt, tyk som tynd, alle er velkomne. Jeg vil så sige, som vandt folkemødegænger, jeg har efterhånden været på, jeg tror, det er mit femte kulturmøde, og så har jeg været på 7 folkemøder, så jeg har prøvet en del, kan man sige. Men der vil jeg jo så anbefale den nye, der ikke har prøvet før, helt klart anbefale at gå ind på Kulturmødets hjemmeside og ligesom tjekke programmet ud, fordi det kan godt være ret uoverskueligt, også selvom vi er i udkanten af landet. Der er virkelig mange programmer, mange spændende ting, og man kan kun nå en brøkdel af det. Altså det værste, man gør, det er at bare komme, hvad kan man sige, og ikke lige vide, hvad der sker. Eller det kan man sagtens. Man skal nok finde noget fedt, men jeg synes, man er ret godt klædt på. Man gør sig selv en stor tjeneste, hvis man lige tjekker appen eller tjekker hjemmesiden, og finder det, der fanger ens interesse, og så kan man lægge sit eget program, customize, specialsy, skræddersy sit eget program, så går man ligesom derind lidt bedre forberedt. Og det tager ikke mere end 5-10 minutter en aften lige at kigge på. Nej, og hvis man tager bussen derhen, så kan man nærmest nå det der, hvis det er den måde, man kommer frem. Ja, lige præcis. Hvad så med sådan, kan man sådan overnatning og sådan noget? Skal man selv finde ud af det, eller kan man campere og sådan noget? Jeg ved, at der er nogle form kult, der ligesom er i telt. Hvordan fungerer det egentlig? Altså, vi har jo virkelig gjort det nemt og tilgængeligt for vores medlemmer, så vi har simpelthen reserveret de her 150 ja, teltpladser, har hele den her grønne mark, hvor hvis man tilmelder sig til mig, så giver sit navn og sådan noget, så har man det her spot. Man skal bare tage telt og sovegrej med. Det er helt gratis. Men hvis man ellers kommer hvad kan man sige, udefra, så... Ja, så ved jeg faktisk ikke lige, hvordan man gør. Jeg tror faktisk godt, man kan slå telt op der. Der er plads, der er noget nogle brandsikkerheder, men der er... altså, man kan jo bare komme om dagen, og så kan man tage hjem. Men hvis man bor lang vej væk, så kan man finde et andet hjem, eller bruge en daghave, eller andre kreative måder at overnatte. Klart, det må man selv stå for at lige finde ud af det. Ja, lige præcis. Jakob, her til sidst, jeg vil gerne lige høre... Hvad glæder du dig allermest til? Er der nogle snakke, er der nogle personligheder, er der nogle mennesker, er der nogle ting ved selve folk, altså kulturmødet, som du ligesom glæder dig til? Altså, hvad glæder du dig mest til?
Ja, det kunne jeg bruge en hel time på at svare på, men altså, jeg tror da, jeg vil fremhæve i hvert fald et par stykker, jeg glæder meget til. Altså, det er jo helt vildt, at det er, hvad kan man sige, 10 års jubilæet, og der er det her nordiske tema, det tænker jeg også, du kan få udfordret nogle af de andre, hvad kan man sige, udsendelser. Så det her med at mærke den bruderskabsånd, der jo gennem årtusinder har været mellem Danmark, Norge, Sverige, Island, Færøerne, Grønland, den glæder jeg mig til at blive en del af, og blive mindet om, at der er faktisk et fællesskab. Selvfølgelig er der fællesskab i Danmark, men der er også et nordisk fællesskab der på tværs af grænserne. Så glæder jeg mig selvfølgelig til Ung Kult og se alle vores 150 medlemmer, der kommer, og håber virkelig, at de får en god oplevelse og blive inspireret. Altså det kan vi jo se de andre gange, hvor vi mødes nationalt. Sidste år på kulturmødet, Gustav for eksempel sagde, jamen det var så fedt de her 3 dage. Jeg havde bare så meget energi og lyst til at tage hjem til Sorø og bare få en masse ting til at ske. Og det er lige præcis den energi, den kraft, den inspiration, vi ønsker at indprinte i folk. Altså, når han siger det, så er vi virkelig lykkes. Altså, og det er jo det, jeg også selv har oplevet gang efter gang, når jeg har deltaget i de her, hvad kan man sige, folkemøder, det er, at jeg har, altså hvis vi skal slutte et højstemt, Kasper, så jeg har bare haft lyst til livet. Altså, endnu mere end jeg havde, da jeg gik derind. Altså, jeg har lyst til at... Det er livsbekræftende. Ja, jamen, det er et skud energi, mand. Altså, det er lidt ligesom at være på højskole, fordi du møder de her... Du kan ikke andet blive inspireret, fordi du møder mennesker. Mm. Altså, kulturmødet, folkemødet, og får idéer. Altså, tankerne bliver virkelig sat i gang. Så, ja. Og det... Ja, det her med at få lyst til at leve, det... livsmod, livskraft, det handler om. Jeg tænker, det er et godt sted at stoppe, altså med de ord, så har man jo ikke, så bliver det svært ikke at tage det her møde, tænker jeg. Og altså, jeg vil også bare sige til jer derude, altså tusind tak for at se med, og jeg tror, jeg kan snakke på os begge vejen, mig og Jacobs vejen, at vi også håber på at se jer til kulturmødet, hvor vi begge to er. Så tusind tak for at have se med. Forhåbentlig vi ses derude. Ja, det var alt for snakken denne gang. Som sagt, så kommer lige en anden del af programmet her, hvor vi viser nogle videoer fra sidste år, og 2019, så du kan få en nem fornemmelse af det. En ting er at se nogle billeder, men det giver selvfølgelig noget andet at opleve nogle levende billeder og ligesom mærke stemningen. Så tusind tak for at du så med på denne gang, og nyd endelig de her billeder, som du også kan finde fra den officielle hjemmeside, kulturmødet.dk. På gensyn.